Udlejer for helvede! Lejer for helvede! Åh nej. Hvad sker der? Der er en joker. Jeg hedder Palle. Jeg investerer ejendommen sammen med min kone Charon. Vi har 17 ejendomme. To af dem, 15 og 16 udlejningsbolig, har vi overtaget fra en anden udlejer. Så vi har købt to lejere. Det har givet nogle gnidninger og nogle lidt problemer. Det afkast, vi får på de her ejendomme, det ligger på de her 9,52%, som jo er under det, vi normalt siger, man skal gå efter minimum, som er 10%. I den her video vil jeg gå igennem det her økonomiforhold i forhold til de her ejendomme. Men hvis du ikke kan lide det, du høster, så må du hellere så noget andet. Og det er jo også det, vi ser tit og ofte med udlejere, det er, at man tænker ikke rigtig over, hvad det er, man køber, man kigger ikke på økonomien, og så lige pludselig får man nogle resultater, man ikke er interesseret i. Man lejer ud til en person, uden at tage depositum, uden at tage forbetalt leje, fordi det er nu engang nemmere, og der er mange flere, der gerne vil leje, hvis de nu ikke skal lægge nogen penge på bordet, men så får man også resultater derefter, kan man sige. Hvis du kan lide den her video, husk at give den en like, hvis du er ny til vores kanal. Meget velkommen til at subscribe til vores kanal. Med en 15. og 16. udlejningsbolig, økonomi. Hvad er de kostet? De har kostet 450.000 kroner. Det har været med sælgerfinansiering. Størrelsen sammenlagt er på 168 kvadratmeter. Lejeindtægten kan vi ikke gøre så meget ved. De er købt til den her leje. Så lejerne betaler 8.200 kroner. For at leje de her to lejemål. Købsomkostninger har været noget tinglysning, som har været lidt i den lave ende med dem her, til 8.900 kroner. Har vi talt til tinglysning der. Det er lidt billigere end vores 13. og 14. udlejningsbolig. Men det kan være, at komme ind på det, hvorfor det er i en anden video. Udgifterne, grundskyld og ejendomsskatter 8.000 kroner, renovation 4.300, forsikring 9.700, rottebekæmpelse 60 kroner, dealer 500 kroner, tomgang 9.840 kroner, administration 2.460 kroner, vedligehold 15.280 kroner. Vi skal jo huske at lægge penge til tomgang, til administration og til vedligehold. Afkastet i forhold til det, vi har givet for dem og det, de er lejet ud til, jamen det er på de her 10,69%. Anskaffelsessummen har været 458.900, og værdien, kan man sige, på de her ejendomme, den er på de her 481.000 kroner. Så det vil sige, vi ligger sådan lige på grænsen, men det kan stadig godt sådan lade sig gøre økonomisk at eje de her ejendomme og få et afkast på 10% i forhold til det, vi har givet for dem, som det er lige nu. Men der kommer så formentlig nogle ekstra udgifter i forhold til at skulle sætte de her ejendomme lidt i stand og få lavet lidt ting med dem. Men så kan det jo være, at huslejen også bliver det højere senere. Det må vi jo så se på. Det er sådan sjovt, når man overtager en anden persons projekt, som ikke er gået så godt, så de gerne vil af med det. Ejendommene er finansieret med sælgepantebrev. Ydelse per måned før skat er de her 5.862 kroner 50 øre. Afdrag per måned er 3.000 kroner, så det samme som den 13. og 14. udlejningsbolig. Egenfinansiering har været 20.000 kroner, 10.000 kroner per ejendom, og så kommer der så også de her tinglysningsomkostninger oveni, og der har også været lidt andre omkostninger. Så vi ligger nok omkring de her 10% i afkast, eller nede på de her 9,81%, eller hvad det var, jeg har sagt til at starte med. I forhold til økonomien, så har vi en bruttoleje på 98.400, i udgifter for 50.299,72 kroner. Vi har en nettoleje på 48.100, ved renter og bidrag på 34.360 kroner. År efter år, så falder de her renter og bidrag, fordi vi afdrager på vores lån. Lånet er på 8 år. Men så stiger vores afdrag også, og så stiger det, vi skal betale i skat. Så skat lige nu, det er 3.025 kroner. Vi har resultat efter skat på 10.725, så skal vi afdrage 36.000, og det giver så et resultat efter afdrag på minus 25.274 kroner og 78 øre. Cashflow per måned på den her ejendom. De her to ejendomme er så på minus 2.106 kroner og 23 øre. Resultat efter renter i forhold til det her return on investment er på 68,75%. Så man kan sige, alle, det er jo ikke god forretning, det du har lavet her. Men vi har jo købt det i en pakke, hvor vi har købt 6 ejendomme. De 4 andre var sunde, de her to, det var sådan ligesom de her joker ejendomme.
Så man kan sige, at der er jo plads til forbedringer her, fordi vi er jo ikke interesseret i at have et negativt cashflow. Men man kan sige, det værste, der kunne ske, det var at leje sig ikke betalte deres husleje, og vi så smed dem ud, og så kunne vi komme op og få en bedre lejeindtægt. Vi har dog også stadigvæk de her 10.000 kroner, vi har lagt til tomgang, vi har de her 15.000 kroner, vi har lagt til vedligehold, og vi har 2.000 kroner til administration. Så hvis vi lægger dem sammen, så har vi de her cirka 26.000 om året. Så det vil sige, at vores cashflow på ejendommene, pengene, der går ind, det er omkring 0. Men vi har så ikke nogen penge til vedligehold efter det her 0. Så hvis der er noget, der går i stykker, jamen så skal det jo så komme et eller andet sted fra. Men ja, så det bliver jo spændende at se, hvor det her det ligesom kommer hen. Så lige nu så er det jo noget, vi kraftigt fraråder, at man gør, at vi har det her, hvor der går nogle penge ud af lommen hver måned. Man kan sige, at vi afdrager stadigvæk de her cirka 3.000 kroner om måneden, så det er jo ikke fordi, vi mister de her 2.000 kroner. Vi tjener stadigvæk 1.000 kroner om måneden på at eje de her ejendomme, men det er ikke helt optimalt. Vi skulle gerne have lejen op i hvert fald med 4.000 kroner mere om måneden, så man gik fra det her negative cashflow på 2.000 til et positivt cashflow på 2.000 i stedet for. Og det er jo så også planen på længere sigt. Variablerne i det her ark, det er administration 2,5%, skatteprocenten er 22%, tomgang 10%, leje på kvadratmeter 900, den er jo ganske fin, det var lige før man skulle have taget 1.200 kroner bare for det ene. Lejemål, der er afsat 85 kroner til vedligehold, og så 1.000 kroner til hårde hvidevarer, og så har vi et krav til afkast på 10%. Don't judge each day by the harvest you reap, but by the seeds you plant. Så når man investerer, når man gør et eller andet, så er der også mange af tingene. Det er jo noget med, at man skal plante, og der tjener du ikke nogen penge. Så når du køber dine frø og putter dem i jorden, så får du ikke nogen penge. Så hælder du noget vand på og noget gødning på. Det er stadigvæk omkostninger, du får ikke, stadigvæk ikke nogen penge. Men på længere sigt, så er det, du får pengene. Hvis du går ud med det samme, og så fuldstændig piner den her jord, og bare ødelægger det fuldstændig, jamen så vil høsten blive dårligere år for år. Vi skal i stedet for, at det bliver dårligere, så skal vi jo gerne have det bedre. Så det her, det er ligesom et projekt i opstartsfasen, som er en del af de her 6 huse, vi har købt. Hvad der kommer til at ske, det er jo lidt svært at vurdere, men vi må tage det, som det kommer, og så kigge på, jamen, hvad er planen for de her ejendomme. Så planen lige nu, det er, at vi lader lejer være, som det er, og så kan man sige, jamen, så skal vi have 2.000 kroner op af lommen. Hvis der så sker et eller andet, som gør, at vi kan skifte lejerne, jamen, så sætter vi husene i stand, skifter lejerne, og så hæver vi huslejen, så det kommer op og bliver en bedre forretning. Så det er ligesom den langsigtede plan for det her. Normale mennesker tror, hvis det ikke er gået i stykker, så skal man ikke ordne det. Og det kunne man jo også sige her, jamen der har to lejere, der betaler husleje, men derfor er der jo stadigvæk plads til forbedringer. Der er noget, der ligesom kan gøres her, og skal gøres. Så det er rigtig, rigtig vigtigt. Hvis I ikke er ked af det, så gå ind på sikki.dk og gør adgang til vores Excel-ark. De lyver ikke, de fortæller hårdt, at for eksempel de her ejendomme, jamen der skal man have de her 2.000 kroner op af lommen hver måned for at eje dem. De fortæller også, hvis det er en god forretning eller en dårlig forretning. Så det bruger vi altid til at kigge på. Jamen, giver det mening, det vi har gang i? Ja, men det var alt for mig i den her video. Hvis du kunne lide, giv videoen en like, hvis I synes, det er et skørt projekt, så må I gerne skrive det i kommentarerne. I må også bare gerne sige hej, hvis I har lyst til det. Ja, tak fordi I så med, og så må I bare have en rigtig dejlig dag. Hej hej.